Mit navn er Kjeld Bjerregaard. Det er den 4. oktober 2011. Klokken er 13, og man skulle tro, jeg var anholdt. Det er jeg ikke, men jeg står på min egen jord i Roskilde. Roskilde Plantemiljø ude på Poppelgårdsvej, som er en gammel ejendom, hvor der har været planteskole siden 1878, og hvor der har været produktion og salg af alt, hvad der har med planteskole at gøre, og vi driver også havecentret Planteriget fra ejendommen. Jeg har ca. 30 ansatte og ca. 100.000 kunder om året, der kommer og handler hos os. I alle årene siden 1878, der har vi haft det sådan, at produktion og salg hører sammen i en eller anden grad. I visse år har det dog været sådan, at man har købt mere udefra, end man har produceret. Men det går op og ned afhængig af, hvad former for klimaforandring og alt sådan noget, der kommer ind og påvirker vores forretning. Nu står vi her på ejendommen forud for, at der skal være åstedsforretning, hvor at Roskilde Kommune har meddelt, at de vil ekspropriere min jord. De kommer nu her kl. 13 for at skridte af, hvad det er for et areal, de mener sig berettiget til at kunne tage til almenvældet mod min vilje. Og jeg har så prøvet her forud for, at de kommer, og give sådan en lille baggrund. Vi står på ejendommen her, som er lagt ud, gamle plantskoleejendommen, men som er i dag og siden 1997 været lagt ud til, at vi har kunnet leje ud til Roskilde Dyrskue og Roskilde Festival, når det er, de har deres aktiviteter gående på. Men i 2009, der skete der det, at Roskilde Festival, de blev udarbejdet sådan en stor rapport, der hedder Råstoffer Festival, hvor de lagde op til kommunen, at nu ville katastrofen ske, hvis ikke det var, at kommunen gjorde noget. Og det, man endte op med at konkludere heromme i fokusområderne, det var, at kommunen skulle tage og købe min jord. Det, der står imellem linjerne, det var, at de skulle tage og ekspropriere min jord, for det kunne man sikkert gøre billigere, end man kunne købe den. Og det, der så er sket, det er, at man i 2010, der udarbejdede kommunen en helhedsplan, som fuldstændig følger planen fra Roskilde Festival, og i 2011 udarbejdede de en lokalplan, som de vedtog den 22. juni i 2011, der lægger hele arealet ud til festival- og eventformål. Vi har forud for det her påberåbt os i alle mulige former for høringsskrifter, at det her, det er der ikke lovhjemmel til at kunne gennemføre. Vi mener ikke, der er tale om almenvældet, når det er noget, der finder sted en uge ad gangen, en uge om året. Vi mener ikke, at man kan opfylde de betingelser, der er forbundet med det. Og professor Peter Pagh fra Københavns Universitet, som vi har fået til at lave et responsum på toppen af det, som Hans Rode har udarbejdet som advokat, giver os også ret i det, vi påstår. Vi skal så prøve i dag at diskutere om grundlovens paragraf 73 stykke 1, omkring ejendomsrettens ukrænkelighed, om den stadigvæk er gældende i Danmark. Og det mener vi jo, den er i hvert fald i Danmark. Det er ikke sikkert, at vi mener, at den er gældende i Roskilde meget længere. Men Roskilde Festival anses i Roskilde for at være vigtigere end den private ejendomsret. Jeg skal præsentere dem, der kommer fra Roskilde Kommune. I al beskedenhed begynder jeg med mig selv. Jeg hedder Frede Lærke og er medlem af byrådet. Det er Tom Hjort Andersen også, som står der. Vi er altså byrådsrepræsentanter her. Derudover deltager Jan Bille, som er kommunens planchef. Lene Plovstrup, som er planlægger. Der har vi Lone. Henning Stange, som er vores juridiske chefkonsulent. Der har vi Henning. Og Hanne Mølbæk, som er vores advokat fra Bæk og Brun. Og endelig Jens Mølbak, som er den landinspektør, som kommunen har ydet til at medvirke her. Som jeg sagde, så vil baggrunden for ekspropriationen blive gennemgået af vores planchef Jan Bille. Hvorfor det skal ske, hjemmelen til at gøre det, hvad skal vi anvende arealerne til. Mange af oplysningerne har I givetvis i forvejen, men det hører ligesom med. Og omfanget og om erhvervanvendelsen, og så vil vi vende tilbage til overtagelsestidspunktet. Værsgo, Jan. Ja, tak skal du have. Når vi ønsker at erhverve arealet, når jeg siger vi, så er det kommunen, byrådet.
så skyldes det, at det spiller en helt central rolle i den lokalplan, vi har fremstillet og nu fået vedtaget for hele området her, hele festivalområdet. Det er beskrevet udførligt i selve lokalplanen, jeg kan lige give nogle overskrifter. Arealet her, det skal indgå som en mulighed for at udvide det fremtidige, og altså dels for at sørge for, at det stadig kan afvikles, festival og dyrskue og de andre events, der foregår her på området, også for at man har mulighed for at udvikle området på længere sigt. Og arealet her, det skal dels indgå som et serviceareal til det, der foregår på eventpladsen, og dels som en mulighed for at etablere flugtveje. Vi har i dag en meget presset situation med grusgravning hele vejen rundt om festivalpladsen, og vi har en meget snæver adgang af Poppegårdsvej, og derfor er det her også vores måde at løse flugtvejsproblemerne på. Endelig ønsker vi også at sammenkæde idrætsfaciliteter, dagligdagsfaciliteter med noget af det, der foregår på den her eventplads, og derfor ønsker vi også at bruge arealet til den slags ting. Og så ønsker vi også at gennemføre noget overordnet byggemodning af området, så det samlet kan komme til at fungere bedre. Det er sådan i store overskrifter det, som er formålet med, at vi står her i dag. Og vi ønsker at erhverve arealet. Og der har været forhandlinger om pris, og det er jo så endt med, at man ikke kan mødes, og derfor er det nu en ekspropriation, vi står overfor. Og selve arealet, det er de her 54.000 kvadratmeter. Jeg har det præcise tal her. Og arealet består af 2 matrikler. Det ved du sikkert godt, men det er matrikel 9AQ Vestermarken Roskilde Jorde og matrikel 9C Vestermarken Roskilde Jorde, og de er tilsammen på 54.100 kvadratmeter. Og det er det, sagen står om. Og vores hjemmel, det er planlovens paragraf 47, og så den lokalplan, vi har brugt til at følge op med. Jeg vil gerne tage til referat, at når det fra Jan Bille bliver nævnt, at der har været ført forhandlinger omkring en frivillig aftale om overtagelse, så er det korrekt, at der har været nogle uformelle drøftelser, eller at kommunen selv benævnt uformelle drøftelser. 3 møder med Henrik Kolin og daværende juridisk chef Finn Kittelmann. Men der har aldrig nogensinde været fremsat noget egentligt købstilbud til Roskilde Plantemiljø. Så formelt har der ingen forhandlinger været? Har der ikke været nogen forhandlinger, ifølge kommunens egen udsagn, og der foreligger ikke noget tilbud. Okay. Sådan det er værd at bemærke. Ja, det er en bemærkning, som I fremfører, som bliver protokolført. Og nu er det jo netop Jens, du kaldte det uformelle forhandlinger, uformelle drøftelser. Kommunen selv. Og det er vel en formel mangel, at der ikke foreligger det sted tilbud. Det vil i hvert fald blive pointere, at det er en formel mangel, at der ikke foreligger et officielt købstilbud som led i proceduren. Så det er en fodfejl fra kommunens side. Nu, der står faktisk her, at arealets afgrænsning skulle have været mærket af, så vi alle sammen ligesom kunne se, hvor er vi henne i verden, og hvor er grænserne. Men det vil jeg besked med, at de er ikke sat op. Og derfor må du, Jens, sådan lidt improvisatorisk. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, at vi går rundt om det. Der er ikke noget, hvordan at det skiller. Hvad siger du? Ikke, Hans, det skal du. Jamen, altså, jeg synes, det der kortbillede er tilstrækkeligt, men vi får behov for at gå rundt i forbindelse med, at jeg fremlægger vores indsigelser og se på nogle ting. Men ikke i forbindelse med jeres fremlæggelse. Så vi er sådan set ikke i tvivl om, hvor arealet det afgrænses af. Vores primære synspunkt det er, at vi bestrider, at man lovligt kan gennemføre en ekspropriation på det foreliggende grundlag. Det vil jeg komme nærmere ind på senere. Klart så fremt, at det må blive underkendt, det synspunkt, at det er ulovligt ved relevante instanser, så kunne der være nogle synspunkter på vejadgangen og forskellige detaljer. Men det ser altså ikke noget formål i at diskutere nu. Det har også noget at gøre med, hvad sker der i det øjeblik, hvis det var, at det blev gennemført med nogle vejforhold,
til den resterende virksomhed. Og det har vi jo stærkt synspunkt omkring. Altså, I vil gerne vise os nogle arealer. Pointen er, at kommunen er jo den væsentligste grundejer i det her område. Senest fordi man nu har erhvervet ejendommen heroppe for enden. Ja. Så sker der jo en reetablering i henhold til den gamle lokalplan heroppe graveområdet syd, hvor man har mulighed for at lægge de her faciliteter, man ønsker at lægge her. Det er jo en del af diskussionen omkring lovligheden af det, altså nødvendigheden af det. Så vi mener, der er behov for at vise jeres egne alternative muligheder og få afklaret, om det er overvejet, om der er gode alternativer i en situation, hvor I ellers farer frem med så alvorligt indgreb som en ekspropriation. Jeg synes, vi her skal sige, at den lokalplan, vi arbejder med, inddrager jo det her areal til de, skal vi sige, fælles faciliteter, der skal facilitere området samlet, som også Jan Bille taler om. Man er nødt til at se på, at de alternative muligheder, der er. Altså ellers så mister man lidt muligheden for at ekspropriere her. Ja. Altså, det er så indgribende en foranstaltning, så selvfølgelig skal man besigtige øvrige arealer. Hvis du lige lader mig tale færdigt, så vil jeg synes, at den omstændighed, at vi har den plan, som Jan Bille beskrev, lokalplanen, der inddrager det her areal. Hvis der så er, I peger på, at den lokalplan kunne man jo ændre ved at inddrage et andet areal til de fælles faciliteter. Det vil vi notere os, som I har som et synspunkt, så det kan indgå i de videre overvejelser. Nå jo, men det er jo en omstændighed, noget I egen drift skal overveje, når I går frem med et ekspropriationsindgreb og overveje, om der er alternativer. Ikke i henhold til lokalplanen, men det er i henhold til de almindelige retspraksis, i henhold til grundloven udviklede regler. Sådan er det bare. Og der vil vi gerne have lov at påpege, at der er alternative muligheder i det her område til de ting, I vil, selvom det stadigvæk står uklart, hvad det egentlige formål egentlig er med det, men det kommer vi jo til at høre mere om. Jeg kan lige sige, at vi har jo i forbindelse med lokalplanen har vi jo overvejet alternative muligheder. Og der er vi ind på den løsning, som fremgår af lokalplanen. Og vi ved jo godt, at vi ejer nogle arealer. Det er jo et skøn, som kommunen har foretaget, og da man fremover, som den sag kommer til at køre gennem en række instanser, da der også er påstand om magtfordrejning fra Roskilde Kommunes side i den her sag, så er det jo ganske afgørende, at de muligheder, der er, bliver ordentligt belyst, også fra starten af sagen. Og derfor bør man selvfølgelig gå ned og se på de arealer hernede, så man ser, at de arealer også, hvordan ser de ud, og kunne det være et alternativ. Altså, det er jo ikke sådan, at Roskilde Kommune som partsindlæg sådan bare kan sige, nu vil vi kun kigge på det her, da det er en ekspropriationssag, vi har med at gøre. Altså, jeg synes i virkeligheden, vi er nået dertil nu, at du burde komme med dine samlede bemærkninger på vegne af ejeren. Fordi nu har vi har fået gennemgået, hvad der skal ske, ikke? Og vi har fået forklaret baggrunden for den kommende ekspropriation. Og vi har fået påvist, hvor arealets grænser er. Men jeg vil allerførst sige, at komme til at tænke på vej, da vi kørte ud, at det var lidt interessant, at vi står her i dag sammenfaldende med, at Folketinget også starter det nye folketingsår. Fordi en af de ting, som Folketinget har på programmet i den nye samling, det er jo, at man skal kigge på den seneste opstramning af planlovens ekspropriationsbestemmelser, som er på lovovervågningsprogrammet. Og det hang jo sammen med, at dengang det blev vedtaget, der ønskede både repræsentanter fra det daværende og nuværende flertal i Folketinget, at man ligesom fik kigget på kommunens praksis efter opstramningen. Og man ville være sikker på, at kommunerne havde forstået det signal, der lå i, at man fra Folketingets side havde fokus på, at ekspropriation det var et indgreb, man kunne foretage i forhold til væsentlige samfundsmæssige interesser, og ikke bare fordi man har lyst til at forære privat jord til en anden privat part. Så det er også en del af det her, og den der lovovervågningsdel, der stiller vi jo i hvert fald med den her sag med et rigtig godt eksempel på, at det ikke er alle kommuner, der åbenbart har forstået det signal. Fordi hele året der er det vores synspunkt, og vi bestrider, at Roskilde Kommune lovligt på det grundlag, der foreligger, kan foretage ekspropriation. Helt generelt så er det fordi, at det er styret af et formål, der alene går ud på at varetage en privat part, nemlig Roskilde Festivalens interesser på bekostning af en anden privat parts velerhvervede rettigheder. Det er vores synspunkt, at en ekspropriation for at være lovlig, den skal være proportional, nødvendig og forholdsmæssig. Og som vi allerede har været inde på, så er det også væsentligt, at kommunen vurderer, at der ikke er andre gode alternativer i området. Og der vil jeg, som jeg allerede har nævnt, fremhæve området herude. Det område, som er ved at blive opfyldt her syd for Dyrskuepladsen.
Der er også muligheder heromme på den anden side af Roskilde Plantemiljøs arealer, på Frydkjærs arealer, som kommunen efter det vi har fået oplyst også har været. I det hele taget så er der jo, når man kigger på kommunens ejerkort over området, en lang række muligheder for at lave de efter vores opfattelse ikke strengt samfundsmæssigt nødvendige installationer og anvendelser, som man ønsker at lægge her på Roskilde Plantemiljøs arealer. Roskilde Plantemiljø kan selv realisere det formål, som er skrevet ind i i den nye lokalplan, og har indtil nu via lejekontrakter med dyrskue og festival stillet arealer til rådighed. Også til en touch i år i forbindelse med det arrangement, vi kalder Love Camp, som blev afholdt her, hvor Roskilde Plantemiljø selv har realiseret det formål, de ønsker at ekspropriere til. Det vil der naturligvis være mulighed objektivt set for os at gøre fremover. Så er der nogle formelle mangler i lokalplan og kommuneplantillæg. Der er ikke taget højde for, at en permanent eventplads, som er beskrevet i lokalplanen, kræver VVM-undersøgelse og miljøvurdering. Udover det grundlag, der allerede foreligger, der er ikke redegjort for butiksstørrelse. Så det kræver en materiel udrulning af lokalplanen, kræver simpelthen VVM-tilladelse og en VVM-screening. Og før de ting ikke er tilvejebragt, så er allerede af den grund aktualitetsbetingelsen for ekspropriation slet ikke opfyldt. Det formelle grundlag mangler simpelthen. Så jeg vil bare sige, at vi bestrider lovligheden af det her, og det er vores principielle synspunkt, at både de formelle og materielle betingelser for det er ikke til stede. Og det vil vi gøre gældende ved alle mulige rekurs- og retsinstanser. Og så vil jeg også selvfølgelig tage forbehold for, at vi i fuldt omfang vil gøre erstatningskrav gældende, både inden for og uden for ekspropriationstiden. Det er andet end de ting, der sker. Og jeg vil primært foreslå, at vi kigger på det areal hernede som et godt alternativ i henhold til den lokalplan, der er for området. Så vidt jeg husker tilbage fra 2000 er den lavet. Så er det jo en reetableringslokalplan, som går ud på at reetablere de færdige opgravede råstofområder. Det har i forbindelse med tilvejebringelsen af de lokalplaner været drøftet, at de netop skulle reetableres til formål, som stod i samspil med området, blandt andet aktiviteterne på dyreskueområdet. Så det har været forecastet i mange, mange år, at det var det, der skulle ske. Og jeg mener, at når kommunen som grundejer besidder så store arealer, som den vildt gør, også hvis vi tænker musikeren med ind, jamen, så er der selvfølgelig gode alternativer i nærheden til at ekspropriere Kjeld Bjerregaards velerhvervede rettigheder. Jeg vil gerne lige føje til, at da jeg i 2008 fik af Lone Plovstrup ejerkortet fra Roskilde Kommune, så sagde jeg til mig selv, det her ejerkort, hvor der står Roskilde Kommune som ejer hele vejen rundt, det stod så ikke på det tidspunkt på Frydkjærs ejendom og teknisk skolestykke jord herude. Der sagde jeg til mig selv, ej, hvor er det dejligt. Det er min livsforsikring på, at kommunen aldrig nogensinde får ret til at ekspropriere min jord. Og det har jeg holdt mig til. Det agter jeg blive ved med at holde mig til. Så vil jeg gerne få et til derudover, til den lille anekdote, der ligger i den kopi, jeg fik af kommunen dengang. Det er, at der ligger jo også råstoffer nedenunder her. Og det ligner jo en tanke, det der er sket fra kommunens fantastiske planlæggeres side, at man i 2005 pillede min ejendom ud som en af de eneste i den fremtidige råstofindvindingsplan. Uden at spørge mig, pillede man den ud. Jeg havde tilladelse til at kunne grave råstoffer på den ejendom her. Jeg vidste det bare ikke, og jeg har ikke vidst det siden 1997, hvor jeg købte den. Men det fandt jeg ud af i 2007, og der fandt jeg så også ud af at få det værdisat. Og der ligger for ca. 17 millioner kroner råstoffer til mig hernede under det her stykke jord, vi taler om, at der påtænkes eksproprieret. Den værdi er man nødt til at forholde sig til også. Den har været forholdt på den måde fra Henrik Kolins side, at man mente, man ville tilbyde mig en deklaration, og hvis man engang hentede det op, så ville det være sådan, at så kunne kammeradvokaten lave mig en deklaration, som kunne holde, og så kunne jeg få værdien til den tid. Der er det bare sådan, at når det sker mod min vilje, så er det ikke noget med, at man kan lave frivillige aftaler. Så er det afregning ved kasse 1. Så kan man diskutere, om det er indenfor eller udenfor, men det er i hvert fald lige så tæt på, som de andre værdiindvindinger, som måtte
blive hentet ind på dyrskuepladsen sidenhen, hvor der ligger for 1.500 millioner kroner ned under dyrskuepladsen. Så derfor vil jeg bare gerne have det protokolført, også at der er altså råstofværdien nedenunder, som skal tages højde for os. Nu vil jeg foreslå, at vi under jeres vejledning går hen til det sted, hvor I mener, alternativet er. Jeg vil bare lige sige, at vi har gjort tingene lidt lettere for jer ved at printe vores bemærkninger ud. Nå, okay. Nå, det er jo meget nemmere, ja. Ja. Tak for det. Ja, skal vi bevæge os hen til det spændende sted? Men jeg vil lige fremhæve 2 ejendomme. Så vidt jeg er orienteret, så har hernede i hjørnet på det, vi kalder Frydkjærs ejendom, som ligger helt op mod Køgevej, og herned til skellet ved Roskilde Plantemiljøs ejendom, har vi fået oplyst, at kommunen har købt, så vidt jeg ved, men det kan kommunens folk måske kaste lys over, før lokalplans vedtagelse på ekspropriationslignende vilkår. Så det er i hvert fald en god alternativ mulighed. Og så synes jeg, vi skal gå herned og kigge på den næste. Det her areal, det har været under indvinding i herrens mange år. Også fra dengang, hvor jeg kommer til herude. Og nu er der fuld knald på genopfyldelsen, og det går rigtig, rigtig stærkt op i den anden ende. Og man siger, at man er færdig med at genopfylde den sidste plads her allerede i 2013. Jeg tror på, at det måske kommer til at gå endda hurtigere end det. Det er i hvert fald, hvad jeg hører i min øresnegl. Fordi at der er lavet en lokumsaftale mellem Roskilde Kommune, Roskilde Festival og DSV om at gøre nogle andre ting, som passer i deres triumvirat. Og så vil DSV gerne medvirke til at opfylde det her hurtigere. Når det sker, så vil arealen være fyldt op igen, således at vi er i kvote 0, hvis vi kalder det her, hvor vi står nu. Fra at man har været nede og ligge i kvote minus 8-9-10 stykker, eller hvad det er, så kommer den op igen. Og så er det her store areal, som udgør omkring det dobbelte areal af mit, så er det tilbage i spil igen. Og allerede nu, jeg har lige været hen og besigtige det her for et par timer siden, der er det areal, man har noget at opfylde ned mod vindmøllen der. Det er allerede et areal, der overstiger mit areal, som man har genopfyldt. Så det, der sker, det er, at nødvendighedskriteriet for at tage lige netop mit areal, mener jeg, falder bort, når det her det kommer op til overfladen igen. Det synes jeg, I skulle se. Det vil jeg gerne have protokolført, at vi har fremvist det, således at det indgår som en del af den materielle del, når det skal forklares i retten hen ad vejen. Skal du skrive? Ja, vi vil godt lige have lov at trække os tilbage. I vil lov til at få nogle minutter til lige at kigge på tingene. I får lige lejlighed til at gå lidt afsides. Så skal alt jo bare med her. Altså, jeg tror ikke, nogen af os har lyst til at stå en time og vente på det. Det tager ikke mere end 10 minutter, det lover jeg. Men det er bare ikke sikkert, at det ikke kommer med noget, vi har lyst til at skrive under på. Men så må I lade være med at gøre det. Altså, I skriver jo ikke under på, at I er enige i det, der er foregået, er det, I ønsker gennemført, men at forløbet er korrekt gengivet. Den er lovligt indkaldt. Så du kan sige, derfor er det jo sådan lidt pudsigt, der skal til at skrive under på ret meget her. Altså, vi går til side nu og skriver en protokol. Og hvis I ønsker at forlade mødet og undlade at skrive under, så er det op til jer. Men under omstændigheder vil resten af forsamlingen blive her og skrive under. Så nu tager vi cirka 10 minutter og gør det færdigt. Vi har et glimrende grundlag for at gøre det på, fordi vi har fået bemærkningerne også skriftligt. Og det vil vi henvise til i protokollen. Så det er helt normalt procedure. Men hvis der er nogen, der har lyst til at gå, så er det op til dem. Vi kan ikke tvinge nogen til at blive og skrive under. I kan også blive her og høre, hvad der står, og så lade være med at skrive under. Det står jeg også frit for. Det må vi så til stemmen. Ja, det går. Hans Rode havde forud for årstedsforhandlingen fremsendt brev af 31. august 2011 med bemærkninger til ekspropriationens lovlighed og fastsættelse af erstatningen. Hans Rode udleverede yderligere brev af 4. i 10. år 2011, og det bliver vedlagt som bilag. Sammenfattende er det Hans Rodes vurdering af ekspropriationen ikke er lovlig. Ekspropriationen kunne gennemføres ikke af hensyn til det offentlige, men private interesser i det formål er at sikre Roskilde Festivalens forbliven i råstof- og festivalsområdet. Lokalplan 538 kan ikke lovligt danne grundlag for ekspropriationen, da lokalplanen blandt andet ikke opfylder planlovens krav
om angivelse af et maksimalt arealer for butikker. Det er ikke nødvendigt at ekspropriere arealet, da APS kan realisere lokalplanen selv. Aktualitetskravet er ikke opfyldt, da det ikke foreligger de nødvendige VVM-tilladelser, og der endnu ikke er afklaret, hvorledes realiseringen af lokalplanen skal finansieres. Kjeld Bjerregaard påpegede, at der var råstoffer på ejendommen. Det er vurderet til ca. 17 millioner kroner, og dette skal tages højde for ved erstatningens fastsættelse. Arealet og området blev besigtiget. Hans Rode henviser til, at formålet med lokalplanen kunne realiseres ved inddragelse af arealerne ved Frydkjær Olsens ejendom, som ligger heroppe som matrikel nummer 13A, og Teknisk Skoles ejendom, eller ved anvendelse af arealer syd for Poppelgårdsvej, matrikel nummer 12A. Jeg vil opfordre til, at I skriver det der rent, og så sender det frem uformelt under hånden til os. Hvis man nogensinde har været med på sådan en minus 10 graders ekspropriation, så vil alle bare gerne hjem i en fart. Og så læser vi det igennem, og så vil vi skrive det under. Er der ingen af de andre tilstedeværende, der ønsker at skrive under? Så tilføjer vi, at deltagerne ikke ønskede at underskrive protokollen, ikke? I kunne bare lave den nemme løsning, og så sende det under hånden, så svarer vi jer. Det må jeg selv om. Det er det, man gør alle andre steder. Men der er jo ikke nogen grund til, at alle bliver hængende for at se os skrive under. Nej. Så det er op til dig, Frederik. Ja. Så vi takker forretningen som afsluttet. Og tak for i dag. Og så kommer der jo noget efterfølgende, vi skal se på. Tak for i dag. Så tak.